Rigtig meget er for tiden lukket ned, og børnene de er hjemme fra skole, og det kan godt gøre, at man ligesom, hvad skal man sige, får udfordringer med at finde på ting og tage sig til sammen med børnene. Men nu har jeg ringet til naturvejleder Andreas Hermann, og Andreas, er naturen også lukket? Nej, bestemt ikke. Naturen er ikke lukket. Den er jo frit tilgængelig, og den er jo måske en af løsningerne for at få lidt aktivitet bragt ind i den her hverdag, som er lidt anderledes. I har fundet på noget, jeg synes virker meget snedigt, og det skal du fortælle mig om. Det er noget, der hedder forårsbingo. Hvad er det? jamen, vi er jo 6 naturformidlere og naturvejledere, som lige pludselig ikke får besøg af de børn og unge og voksne, som vi plejer at have. Og det er jo lidt frustrerende for os, fordi nu her er det jo højtid for at komme ud i naturen og nyde den her fantastiske forårsstemning, der er på vej. Og i stedet for at bare sidde og trille tommelfinger, så har vi jo haft hovedet lidt i blød og sagt, jamen hvad kan vi gøre for at stadigvæk lave noget formidling til folk og måske få nogen til at have lyst til at komme udenfor. Så nu nævnte du forårsbingo. Det var det første skridt på vejen, fordi vi vil jo gerne lave sådan nogle små aktiviteter. Og en af dem, det er det her forårsbingo-pladen. Det er jo ganske simpelt, men alligevel noget, som synes jeg, hører årstiden til. Det her med, hvornår blomstrer anemonen? Hvornår kommer den første citronsommerfugl frem? Er der nogen, der har set de små dyr krible krable ned under bladene i skovbunden? Og det her, det er sådan en bingoplade, du kan printe ud eller have på din telefon, og så kan du gå på opdagelse i vores fantastiske forårsnatur, og så se, om du kan finde nogle af alle de her forårstegn, som der er lige nu. Der er masser af forårstegn. Man kan bare kigge ud af vinduet derhjemme og se i haven, hvordan alle ting det spirer, og mit mandeltræ er begyndt at blomstre. Og sådan. Altså, der er noget, der ikke lader sig stoppe af corona, og det er altså naturen. Men er det farligt at gå ud i naturen, eller er det måske ligefrem sundt for os? Ja, jeg tror, det er sundt for os. Det er jo ikke farligt, så længe vi holder os på afstand af hinanden. Altså, familien må jo godt. Det er jo, jeg har jo også mine børn hjemme, så vi er jo også udenfor at lave aktiviteter for ligesom at få et afbræk i matematikken og i dansk og hvad vi ellers skal lave her i disse dage. Og naturen er jo med god plads til alle, og det vil sige, jamen, er vi udenfor at nyde den, jamen, så bare hold den afstand til de folk, du møder, og så have nogle af de her aktiviteter med. For det bliver sådan, at vi vil forsøge hver dag her i hverdagen at lægge nogle aktiviteter ud på vores Facebook-side, Naturvejlederne Sønderborg, og så kan man blive måske inspireret til at få lyst til at komme en tur ud udenfor og lave et eller andet. Og det er ikke nødvendigvis altid noget med natur at gøre. Det kan også godt være madlavning, matematik, hvad vi nu kan finde på, for ligesom at have noget sjovt, der kan bringe folk ud af. Det kan være, at vi ligefrem får opfundet nogle helt nye måder at undervise på. Under alle omstændigheder, så overrasker det mig overhovedet ikke, at du er udenfor, Andreas, fordi jeg kan slet ikke se dig bare sidde indenfor en hel dag. Men det er godt at høre, at noget stadigvæk er, som det plejer at være. Og til det der vil jeg bare sige, at man skal ind og finde jeres Facebook-side Naturvejlederne Sønderborg, og derinde der ligger det hele, ikke? Der ligger det hele, ja. Og der ligger et link inde i den her side, så ligger der et link, hvor man kan gå ind, og så kan man printe det derfra, så får man den direkte ud. Og så håber vi på, at folk tager godt imod det, og ser det den ånd, at vi ønsker bare at få folk ud og få noget frisk luft også, og nyde det her fantastiske forår, som jo bare vælter frem. Og det er lidt ligesom, når køerne kommer på græs, når det her det er. Sådan har vi det i hvert fald, vi skal udenfor. Og det sagde altså Andreas Hermann fra Naturvejlederne Sønderborg. Tak skal du have, Andreas. Selv tak. Godt på vej med Flemming. Als Classic FM.